Cappy. Show yourself. Nuka World! I've always dreamed of coming here! Nuka World! I've always dreamed of coming here! Got a little too much energy there, boss.
Ouais, quand non. Homem. Hey. Hej, min ven. Ah, hvor mærkeligt. Jeg kan ikke engang se dit billede. Okay, det lyder lidt underligt. Og der kom den her der. Så lad dog for helvede. Jeg skal købe mig en ny sådan en ny hvad det hedder den der lader til hvad det hedder controller. Nå, no, ja. Fordi der er min det hedder og hele de der skide rum der. Fordi da hvad det hedder jeg tabte den på gulvet, så så gik den der sådan stems, den gik næsten i stykker. Okay, det er ikke så godt. Jeg ved faktisk ikke, om man kan bruge træernes lader. Nej, jeg ved det heller. Prøv at se her. Og kæft for den slæde træerne. Det er ikke særlig godt det der. Det der, det er for den ene. Ej, hvor dum kan man være? Jeg havde lige glemt, at jeg havde min den der den anden lader, mand. Nå, okay. Oh. Jeg har også haft, her mor så op der, så se en anden video på YouTube, en anden sådan der også viser, den der mødt frem med ham der spawn, den er jeg gerne have i går, den er fandme ud, der ikke virket. Okay. Men hvis den video, han har lavet det, vist fra sidste år, tror jeg, eller sådan noget. Okay. Men så der har jeg skrevet en kommentar til ham, til hans video, så så jeg til ham, hvordan kan det være, at den måtte ikke virker længere, så talte ham, hvad der står i den måtte, hvad man skal gøre, altså at den skulle være, så man skulle kunne lave den lille smid der i sådan noget, der hedder Deadwick, men at den ikke kommer frem. Og så skrev hun sig, at det er meget, meget irriterende, og så skrev hun, at der er nogen, der er nødt til at skal fikse den mod. Så han så svarer tilbage, og skrev hun, at han ved heller ikke, hvad der er sket med den, sådan noget, men han også er enig med mig i handel, og han håber også, at der er snart nogen, der vil fikse den mod. Jeg tror, at der er... den der laver mørten, eller ham der satte den på Xbox, jeg tror at han kom til at gøre et eller andet med mørten, så den ikke virker eller sådan noget. Okay. Jeg håber godt nok at ham der satte den på Xbox, han
opdateret, eller fikset det på et tidspunkt, eller der er en anden en, der vil laves en anden ny af det der Morten Hammers Born, en der virker. Mm. Jeg har stadig ikke til at vide, hvor lang tid det er siden ham der satte mørt på Xbox, men hvor lang tid det er siden han har gjort det, om han har glemt alt om den mørt eller sådan noget. Det ved jeg sgu sige. Mm. Da jeg kom hjem går nat ned fra min søster, så fandt jeg ud af, at jeg har glemt mine mobiloplader der nede ved en. Jeg havde den med, fordi jeg ikke havde så meget strøm. Og min telefon der var på vej ned til, så tog jeg min oplader med. Så jeg kom ned til efter den tidspunkt der. Min søster, hun lukker heller ikke nogen ind hos hende, som der har været sammen med nogen, som der kunne få corona eller noget, eller noget. Det er skide robot, den er kraftedens ret af, mand. Og jeg tror, jeg ved, hvad det er for noget, du mener. Der har jeg set nogle videoer med. Det er sådan en rom, der kommer op af jorden og sådan noget. Nej, det er en robot. Nå, jeg så bare tidligere, før der sagde jeg nævnt. Ja, det var de der mini-worms der. Nå. Okay, hvor fint skal jeg så hen? De minder mig lidt om nogle orm fra en anden gyser, som kommer op af jorden og æder folk. Og det er en skide serif. Fuck ham, mand. Okay. Sådan en, der lever op igen og igen og igen. Hele tiden. Mm. Så. Det er også træt. Oh shit, græshopper. Jaks! Fis lige af. Hvem er ikke der flere græshopper? Den tager altså bank, den der. Jeg tror lige, jeg skal rydde hele lortet her. Hvorfor fem ikke den crash en gang til? Okay. Sjov, den sang her, jeg hører lige nu med ham og DJ Alligator, der han laver sådan noget, ligesom sådan, det lyder sådan lidt som Jackson. Det der, man der så siger der, hihihi, og det der, au, nogle gange kommer i sangen. Mm. Okay, hvor skal vi så hen? World of the Freshmen.
Hvis bare den kan finde ud af det. Prøv nu at lige få jer over der. Hvad fanden er det nu her? Lortepollen. Ja, det er jo nok irriterende. Brrrr. Okay, jeg skal... så skal jeg ikke være nogen til. Au! Skrid din dumme myt! Pis af! Okay, nu skal jeg så lige se, hvor fanden var det, jeg skulle have. Og ikke der. Skrid din otter i ord. Dig har jeg altså ikke tid til. Nu vil jeg opleve de nye Skype-video. Okay, derovre. Flyt dig nu, din pikhoved. Der, okay. How? World of Freshmen. Skal jeg så ind her? Okay, så vil sige, vi skal ind her. Jeg skal altså lige have noget læbe på med, ellers så. Nå, det er nu, kan vel, er det spændende? Rent faktisk ja, fordi du skal nogle ting. Du skal... finde de der Starcores. Der er 35 Starcores. Jamen det er sådan så alle tingene kan komme i gang, har jeg åbenbart fundet ud af.
på en eller anden mystisk måde i selve det der Tivoliet. Og så ude for Tivoliet, det er et kæmpe stort Tivoli, det er et kæmpe land med Tivoli. Okay. Og så kommer der så sådan nogle forskellige ting, ikke? Mm, yeah. Og så har jeg lige fundet med en, der har fundet alle 35 mods, som har lagt det op på YouTube. Så, så nu prøver jeg at kigge efter alle dem der, ikke? Mm, yeah. Ah, for helvede. Hvis det ikke er det ene, der falder, så kræft dem det andet, der falder. Så har jeg siddet og gamet siden klokken 7. Nej, det passer faktisk ikke. Siden klokken 8 har jeg faktisk siddet og gamet. Okay. Okay, og hvad skal jeg så? Hvad skal jeg ind der? Der. Okay. Jeg har snakket telefon med både min mor og min far i dag. Okay. Og min mor, hun er af ved bag en eller anden kringle eller noget. Okay. Hun lider det også godt. Hun er... Hun bager meget tit, min mor. Mhm. Det er lige før, hun skulle være bagerjomfru. Ja. Nuka Cola Quantum. Twice the calories, twice the carbohydrates, twice the caffeine, and twice the taste. And just look at that amazing patented blue glow. So sit back and enjoy the ride as we take you through the Nuka Cola World of Refreshment. Okay, så rigtig. Hallo, kan man lige komme ind? Åh, kæft med dyrt for helvede. Nuka-Cola World of Refreshment. Now featuring a river of Nuka-Cola Quantum. Nuka-Cola Quantum? Ja, kussetum, mand. Nuka-Cola Quantum. Twice the calories, twice the carbohydrates, twice the caffeine, and twice the taste. And just look at that amazing patented blue glow. Må jeg lige have blikket snart tilbage? Ja. So sit back and enjoy the ride as we take you through the Nuka-Cola World of Refreshment. Welcome to the Nuka-Cola World of Refreshment, now featuring a river of Nuka-Cola Quantum. Nuka-Cola Quantum. Twice the calories, twice the carbohydrates. Twice the caffeine and twice the taste. And just look at that amazing patented blue glow. Nuka-Cola began in the year 2042 when our founder, John Caleb Bradford, was a budding chemist. Welcome to the Nuka-Cola World of Refreshment, now featuring a river of Nuka-Cola Quantum. Nu lader du mig fandme komme ind. Nuka-Cola began its journey in the year 2042 when our founder, John Caleb Bradford, was a budding chemist. He dreamt of a delicious sauce.
provide it. Then I'm out with the deal, man! And I call dibs on whatever we find on you. Nuka-Cola began its journey in the year 2042 when our founder, John Caleb Brad Burton, was a budding chemist. Dreamt of a delicious soft drink that would provide energy, focus, and 120% of the recommended daily value of sugar. Hey, Mom and Dad, are you ready for a night out on the town? The new pick up of ice cold Nuka-Cola in the year 2020 experience when our founder, John Caleb Red. Quantum. Twice the calories,
not operate motor vehicles or heavy machinery for at least 8 hours after drinking. That's a bag. Hey, Mom and Dad, are you ready for a night out on the town? Ah. Then pick up an ice-cold Nuka-Cola Dark and experience the most thirst-quenching waves of unwind. Hvor er det i spil? Den går hele tiden ind og ud. Sådan er skønt over. Hvor skærmen bliver sort, så kan jeg lave det trick, hvor jeg går ud og ind hele tiden. Og så kan jeg gennemføre det. Så jeg blev lidt pisse på den. Det kan jeg godt forstå, at du gør. Okay, hvor fanden skal jeg så? Ham her, han hedder Star-Lord. Okay. Hold op med det der, når jeg beder dig om det, for helvede. Ja, den har bare holdt sin kæft. Hold da kæft for fanden, sagde jeg. Ah. Jeg skal hele vejen ud igen. Hvorfor fanden ikke den gør det der mig en gang til? Så bliver jeg da nok stjernetøjet. Det kan jeg godt forstå. Det er altså ikke bestemt ikke lyst til. Nej, det står jeg med. Det er stjernetøjet. Fandt jeg en anden vej ud til Nuka World. Lidididididi, kom igen. Jut. Jeg er på level 85. Okay, hold op. Det er gået hurtigt. Men det er også fordi, jeg har de der snyderinge jo. Nå ja. Jeg har de der 10 millioner items. Nej, 10 milliarder items. Ja. Okay, man. Øj. Au.
Men så har jeg åbenbart fundet ud af, at der er nogle af de der mod der, at den ikke rigtig kan lide sådan, lave den der KB-lort der. KB? Ja, kilobyte. Nå, ja, okay. Det er lidt skød. Det kan godt følge af. Jeg fik jeg lige en besked fra tandlægen, at nu kan man komme til tandlægen, så jeg tænkte mig gå til kodbrækkerne her i stuen en gang. Okay, det lyder da godt. Ej, der er en dum krabbe. Der er en dum, dum krabbe. Og jeg ved godt, hvad den skal have. Mm. Jeg tror, den skal have et par stinger med, med harpungunden. Mm. Lige røg. Åh, oh, shit! Så kom der lige en mulak. Dør for helvede. Din fede pik. Æd den der, fedesen. Kav. Og så røg den over på taget. Er den dum, eller hvad? Nøj for helvede. Hæ? Uh-oh. Nøj for helvede, din bonderøv. Uh-oh. Og det er den der! Der kommer op på level 86. Det der tumpe. Hvor er en god flyvetur? Hvad helvede? Hvad skyder han efter? Og dig? Fjollet. Au! Skrubbe af helvede til!